Det er et skyllehus for dykkere primært. Andre må selvfølgelig også gerne bruge det. Og det er simpelthen, vi dykker jo herovre rundt, så det er for, når vi kommer op, at vi kan skylle os selv, skylle udstyret, aflaste de faciliteter, der er der i forvejen. Altså, der er et dejligt offentligt toilet også, som er blevet brugt meget af dykkerne, der kommer her. Har I oplevet sådan et sted her, andre steder, hvor I tager hen og dykker? Nej, det har vi ikke. Jeg kan ikke komme i tanke om, at det, at have set noget lignende. Altså, bortset fra på dykkersure sydpå naturligvis, men ikke her i Danmark. Så det er helt unikt. Vi plejer at skulle tage vores beskidte udstyr med hjem eller med i nød i dykkerklub og skylde af og have alt sand ind i bil. Og der er adskillige nordtyske dykkere her i dag, og det er meget almindeligt. Det er ikke noget specielt lige for i dag. De kommer meget specielt ned fra Hamburg, dem vi lige snakkede med. De kom fra Kiel, tager herop typisk en weekend, bor ved Gals Klint Camping eller et af de andre steder og dykker her i området. Kommer også hollandske dykkere her i stor stil. Og så bare sjællænder.